Hej, det er Lone fra Grå Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy præsentere jer for Premiere Plus Software Newsletter august 2017. I denne måned handler nyhedsbrevet om QuickFont Wizarden. QuickFont Wizarden ligger i Premiere Plus enten i Letter og QuickFont lige ved siden af hele den her fold ned menu med alle de oprindelige bogstaver, eller alle programmets egne bogstaver, der ligger QuickFont, og hvis man klikker på den, så får man QuickFont Wizarden frem. I kan også finde QuickFont Wizarden hernede i det grønne kryds, nede i Accessories, der ligger QuickFont Wizarden også. Den samme wizard kommer frem. I Premiere Plus 2, der ligger QuickFont Wizarden et lidt andet sted. Den ligger stadigvæk hernede ved det grønne kryds. Jeg lægger den her. Men her skal I op i Font Manager. Lige ved siden af drop ned menuen, men i Font Manager. Og så lægger den herovre. Det er nøjagtigt den samme wizard, der kommer op, uanset om I bruger Premiere eller Premiere Plus 2. Når I er kommet ind i menuen herinde, så har I mulighed for at vælge imellem alle de True Type eller åbne fonde, True Type eller åbne fonde, der ligger på jeres computer. Det er forskelligt fra computer til computer, hvilke fonde der ligger, så I skal ikke fortvivle, hvis jeg har en fond, som I ikke har, eller omvendt, I har en fond, som ikke står på min liste. Det er muligt også at lave, nu skal jeg lige prøve at se, om jeg har nogen her nede i bunden. Det er muligt også at lave fonde ud af WebDings og Wingbat, altså de her forskellige ikonfonde. Der kan også blive nogle fine broderier ud af det. Men jeg prøver lige at vælge en skriftfond. Der kunne se lidt sjov ud, og som måske også kunne være lidt interessant. Den der, det er sådan lidt en kalligrafifont. Så har jeg mulighed her at vælge, om jeg vil have den i regular, jeg vil have den fed, om jeg vil have den italic, altså skråskrift, eller om jeg vil have den bold italic. Jeg tror bare, vi starter med en ganske almindelig regular her. Herefter har jeg mulighed for at vælge, om den skal lave fonten til at gå ind i mit broderiprogram og bruges derinde og lægge sig derinde, eller om jeg vil have den til at skabe en font, der kan bruges sammen med, eller der kan eksporteres til min maskine, enten Husqvarna-maskine eller Faf-maskine. Og her er det vigtigt, at I sætter mærke, om det er en Husqvarna Viking eller en Faf-maskine, der skal laves font til. Jeg vælger, at den her font, jeg er i gang med nu, er til mit broderiprogram. Her nedenunder har jeg mulighed for at vælge, hvilket karaktersæt jeg skal lave. Extended er en af dem med allerflest muligheder for. Der kommer lidt an på, hvilken font man har. Nogle fonde har, som her, tal. Nogle fonde har æ, ø og å. Nogle fonde har en masse tegn. Kolon, semikolon, spørgsmålstegn, forskellige andre tegn. Det er lidt forskelligt fra font til font. Og der har I mulighed for at vælge nogle forskellige karaktersæt til de forskellige fonde. I første omgang vil jeg bare vælge den, der automatisk kommer op, Extended, og så vil jeg se, om den passer med det antal karaktertegn, som også ligger i fonden. Ellers så må man lige gå tilbage og vælge et andet karaktersæt. Når jeg så klikker næste her, så har jeg forskellige valgmuligheder. Hvis jeg starter med setting, så skal den lige tænke sig om. Så får jeg først herover en preview på, hvordan mine bogstaver kunne se ud i settings-ting.
Jeg har mulighed for at ændre i satinstænget. Jeg har de almindelige satinstængs, altså hvor den kører en hel, et helt stæng frem og tilbage, sådan ligesom en zigzag. Eller jeg kan gå ind og lægge en af de 250 forskellige muligheder, vi har for at lægge et fyldstæng ind. Dem kan jeg lægge ind i alle mine satinstæng. Hvis jeg nu gerne vil have et eller andet, der ser flettet ud, så kan jeg gøre det. Jeg kan lægge underlagsstæng på, altså en zigzag underlag eller en edgework underlag. Det kommer lidt an på, hvad I skal brodere op på, om det er en fordel at lægge undersyningsstæng på. Det skal I lige overveje, inden I laver det. Så har jeg mulighed for at sætte en density, altså en stængtæthed på, allerede fra start af. Jeg lader den bare stå på 5, og så siger jeg OK. Og så vil I måske kunne se, hvis I ser rigtig godt efter, at der kommer, at nu ser det anderledes ud herinde. Nu er det ikke bare en satinstæng, nu er der pludselig kommet sådan et eller andet flettet motiv ind over. Og hvis I ser ikke rigtig godt efter, så kan I også se, at motivet det følger sating eller stængretningen. Det ligger ikke bare lige op og ned, det følger simpelthen stængretningen. Så hvis stængene ligger som en kurve, jamen så kommer motivet også til at ligge som en kurve. Jeg har mulighed for at indsætte en minimum og en maksimum størrelse. Og den her minimum og maksimum størrelse kommer programmet med som deres anbefaling. Hvis jeg holder musen hen over, kan jeg se, hvad den absolutte minimum og den absolutte maksimum er for minimum. Eller ja, hvad den absolutte minimum og den absolutte maksimum for satinstæng i det her tilfælde er. Det her størrelse vil ændre sig alt efter, hvilken stængtype jeg vælger lige om heroppe foroven. Hvis jeg går ind og vælger pattern fill, så kan I se, så ændrer mine størrelser hernede sig, og så får jeg igen mulighed for at vælge, eller for at se, hvordan det her også ser ud. Her lader jeg få en preview frem, og jeg kan gå ind og lave en stitch option, og jeg kan gå ind og vælge et af alle de her igen rigtig mange forskellige stingtyper, jeg har. Nu kan vi sætte sådan en derind i stedet for. Nu har jeg så mulighed for at vælge en vinkel på mine stingtyper. De ligger ikke længere rundt som satinstingene, hvor satinstingene de ligesom fulgte bogstavet rundt, så kommer min sting nu til at følge en bestemt vinkel, som jeg kan gå ind og sætte. Jeg har igen mulighed for at lægge underlagning eller lave underlagssting undersyning. Og jeg har mulighed for at sætte stingtætheden her. Jeg siger OK til det, og så kommer der nogle motivstømme ind, og I kan se her, at her nu er maksimum og minimum, de er ændret som standard, og jeg har mulighed for her at ændre dem fra et absolut minimum på 10 mm til et absolut maksimum på 20 mm. Den range, jeg sætter herinde, er den, der vil være den anbefalede stingstørrelse, den anbefalede skriftstørrelse, når jeg skal til at brodere op. Det er ikke anbefalesværdigt at gå ud over de her størrelser, og det er ikke anbefalesværdigt at lave for stort spænd imellem største og mindste bogstav. Hvis man gerne vil have både nogle meget små bogstaver og nogle meget store bogstaver i samme font, er det en bedre idé at gå ind og lave flere fonde, altså en font med en lille størrelse bogstaver og en font måske endda med en mellemstørrelse bogstaver og en font med store bogstaver. Vi kan se her, jeg kan jo køre helt fra 10 mm i højden til 200 mm i højde. Så der er jo et meget stort spænd fra 1 cm til 20 cm. Så hvis det var den her pattern fill, så ville jeg måske lave tre fonde, hvis det var sådan, jeg gerne ville have mulighed for at lave bogstaver i størrelsen fra 1 cm i højden til 20 cm i højden. Så har jeg mulighed for at vælge pattern fill satin border.
Og der har jeg igen mulighed for at ændre i stængene herinde i. Dem har vi været inde i, men jeg kan også vælge at ændre i min tatingbord. Og der kan jeg vælge, hvor bred den skal være, hvor tæt den skal være, om der skal være underlag under borden. Og jeg har mulighed for, hvis jeg har en satinbord, der et eller andet sted stopper uden at blive til en cirkel, altså ikke skal gå hele vejen rundt, har jeg mulighed for at sætte ender på, om det skal være med flad ende, eller om det skal være med taperet ende i en eller anden retning. Jeg siger OK til den der. Jeg har mulighed for at lave en ren satinbord, hvor der er sådan, jeg ikke har nogen fyldstænge i, og igen her kan jeg gå ind og ændre på satinborden fuldstændig, som vi gjorde lige før. Jeg har mulighed for at lave et applikationsstæng. Og hvis jeg går ind under Stitch Option her, har jeg mulighed for at vælge, hvordan min mit applikationsbogstav skal se ud. Jeg kan lave en standard applikation, hvor der kommer en running stitch for at vise, hvor jeg skal lægge mit applikerede stof hen. Så stopper maskinen, så lægger jeg applikationsstoffet ind, og så syr den en dobbeltstikning hele vejen rundt. Så stopper maskinen, og så er det meningen, at jeg skal stoppe og klippe rent rundt om bogstavet eller tallet, og så kommer den og afslutter med et eller andet, en eller anden form for kantstikning. Hvis jeg laver en pre-cut, så laver den en running stitch for at vise, hvor jeg skal lægge min applikation hen. Så stopper maskinen, og så syr den applikationsstoffet fast med en dobbeltsting, og så går den direkte videre over i en kantstikning. En pre-cut, der er stoffet jo allerede klippet ud i den størrelse, der skal bruges til præcis at passe til for eksempel totallet her. Hvis man ønsker at lave pre-cuts enten med en skæremaskine eller med en simpelthen ved at printe mønstret ud og klippe broderiet eller klippe stoffet, applikationsstoffet ud, kan man med fordel sætte V hernede i Match Placement Line. Og så kan man gå ind, og så kan man lave en applikationsmargen her. Den kan man sætte, og det kommer lidt an på, hvilket stof man syr i, hvilken bredde man vælger som kantstikning. Altså den stikning, der ligger herude, skal sy fast med, hvor bred den her applikations-piece margin, den skal være. Leg lidt med det, og gør jer nogle erfaringer for, hvor bred den her margen skal være. Jeg kan pre-place mit stof, altså simpelthen, hvor jeg har et større stykke applikationsstof, som jeg lægger ind, der hvor det er sådan, at jeg forventer, at min applikation skal være. Og så går den simpelthen ind og syr stoffet fast med en dobbeltstikning med det samme. Den går altså ikke ind og laver som heroppe, hvor den først syede en stikning for at vise mig, hvor jeg skulle lægge mit stof. Nu lægger jeg simpelthen stoffet ind, inden jeg overhovedet er begyndt at sy noget, og stoffet bliver syet fast med det samme. Så stopper maskinen, tager rammen ud af maskinen, klipper pænt rundt hele vejen rundt om applikationen og sætter rammen ind igen, fortsætter med at sy, hvor det er sådan, at den her kantstikning vil blive syet. Jeg har også mulighed for at lave en cutout, og en cutout hvor maskinen først syr en stikning, og så tager man simpelthen og klipper rundt inden for denne her stikning, og til slut bliver der lagt en afslutningssting ind. Ofte vil der ligge et stykke stof nedenunder her, så man laver en form for omvendt applikation. Det er det cut-out gør.
Og den sidste mulighed er, at jeg kan få lavet en outline. Simpelthen en outline af de forskellige bogstaver, og her har jeg også mulighed for at vælge, hvilken stikning jeg gerne vil have. Jeg kan have stiklængde, jeg kan have running stitch, jeg kan have double stitch, eller jeg kan have triple stitch i min outline. Baseline hernede fortæller mig, hvor broderiet vil være, hvor hoppestænget vil være, og oftest vil det være her nede i bunden. Der er også nogle, for eksempel ved skriftfonde, altså det, der ligner skråskrift eller sammenhængende skrift, der er det nearest point, altså det sted, hvor der ligger tættest på hinanden. Og det samme med continuous, der går den simpelthen, der glider bogstaverne over i hinanden. Så har jeg mulighed for at ændre på mine trådfarver. Jeg har mulighed for at ændre på inde. Det har jeg så ikke lige nu, hvis jeg nu lige vælger den der. Så har jeg alle mulighederne fremme hernede. Jeg har mulighed for at ændre på farven inde i bogstavet. I se her i mit preview, så kommer den til at se sådan der ud. Jeg har mulighed for at ændre på kantbogstavsfarven. Så kommer den til at se sådan der ud. Og jeg har, hvis jeg nu vælger en med applikation hernede, så har jeg også mulighed for at ændre på det stof, der bliver lagt ind bagved. Så nu kan I se, så får det pludselig en anden farve. Når jeg trykker næste, så går den ind og genererer fonten. Den font, jeg nu har ønsket mig at lave. Og så kommer den her, at jeg skal gemme fonten. Og den starter med at give mig et forslag til, hvad fonten den skal hedde. Pristina, det er fontnavnet. R står for regular. A står for applikation. E står for extended. Altså det var den skriftkategori, jeg valgte på det allerførste skærmbillede. De 80 er mindste målet for den anbefalede størrelse, og de 120 er største målet for de anbefalede størrelse. Så er der en kategori, hvor min font bliver gemt henne, og som standard bliver den gemt i My Font, så det vil jeg absolut også anbefale jer, at I gør, for så ved I, hvilke fonde der er maskinen eller programmets egne fonde, og hvilke fonde I selv har lavet. Så MyFont er et rigtig godt sted at gemme dem. Så kan jeg få printet et katalog ud, altså en oversigt over mine fonde. Jeg kan fortsætte med at lave en ny font, eller her kan jeg trykke, hvis jeg trykker næste, så får jeg simpelthen bare de næste bogstaver frem. Jeg kan også se herovre, det her, det er 22% af den faktiske størrelse. Og eller jeg kan trykke udfør, og så går den ind, og så gemmer den min font. Hvis jeg så trykker close her og går op og kigger under My Font, så kan I se, her ligger min Pristina, og så kan jeg gå ind, og så kan jeg bruge fonten. QuickFont har en masse muligheder for at bruge de fonde, som vi har i vores computer, eller som vi kan hente på nettet. Der findes rigtig mange fonde til download, og både gratis og til at købe. Og ved hjælp af QuickFont kan vi så altså importere eller lave vores egne fonde, hvis det er sådan, vi mangler en skriftfond inde i de ellers ret efterhånden mange forskellige fonde, der følger med vores program. Men hvis der lige er en eller anden fond, vi rigtig gerne vil arbejde med, så har vi muligheden for selv at lave den igennem QuickFont. Jeg håber, I har lyst til at lege med QuickFont og udforske det noget nærmere. Og så glæder jeg mig til at oversætte det næste nyhedsbrev for jer om ikke så lang tid. Rigtig god fornøjelse med QuickFont.